Men det ser skole af, så skal vi lige lave outfit? Ja. Og vi trækker eksamener i dag. Outfit check. We got Karen here. Hun er Askepot. Nå ja, Rapunzel. Pretty, og så der Pascal. En lille mus. Mario. Den pose af. Jeg synes jeg ikke havde. Aladdin, motherfucker. Nej, fordi det er ham. Ja, det er Aladdin, du er Aladdin. Vloggen. Jeg er tilbage! Hey vlog. Er det vlogger? Ej, bro. Hey vlog. hey vlog. Kan man se den video der? We back in this bitch on the class. Billy Bob. Du ser flot ud, Chris. Tak, Chris. Lige måde. Jeg skal fandme op. Svend Svinger with the twos. What are you for breakfast? Jeg tager snackeren på. En god idé med birkes. Lidt bacon, lidt delikat. Jeg ved ikke, hvor jeg lidt pølse, som Tim allerede har et. Og en god te-birkes, jeg slutter af på. Te-birkes. Aladdin. Det var jeg. Gør lige flex. Fuck, det er den stærkeste tornerose, jeg har set i mit liv. Jeg krummer helt spillet. Hvad laver vi nu? Vi skal til at spille Kahoot og vores eksamer. Oh my god. Alle sidder i hallen og er klar til at møde deres dom. Så fucking Aladdin der bare går. Vil du have reaktioner? Ja, men det tænker jeg. God formiddag alle sammen. Rigtig glædelig sidste skoledag. Jeg vil forberede en lille Kahoot til jer. Vi siger der jo præmie. Hvis jeg trækker hold, jeg skriger i handen. Det er sådan reglerne for alt. Jeg klikker mig, eller jeg Jeg har trukket det værste. Jeg er bare glad for, at jeg ikke tager old. Historie af vores eksamen, og ingen fra 12 der. Matematik mundtligt, og jeg har bare ikke fulgt med i matematik. Jeg ved ikke, hvor lang tid. Så det tror jeg også. Biotek mundtligt også. Det er okay. Det er også uheldigt. Hvor kan godt lide mig? Altså, jeg kommer til dumt mat. Altså, jeg mener det. Okay. Foran nogen, der er bag ved vognen, de er ligeglade, vi er på vognen. Jeg er bare glad for, at jeg ikke tager old, men altså... Jeg kommer til at tude, når jeg sætter til min mor. Jeg ringer med Smutty. Så har jeg trukket mundtlig matematik. Så har jeg trukket i historie til hovedeksamen. Ja, men jeg har i hvert fald huden 26. Sæt du så. Vi trak det værste egentlig. Det er fedt. Ej, vi trækker ikke godt. Det er fint nok. Historie blev vores hovedeksamen. GN. Vi skal op i... Har du snakket om, hvad der skal op i? Nej. GN Street Boys.